Alright, så hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en video. Har I nogensinde tænkt, at der var en eller anden klub, hvor I rigtig gerne ville hen og besøge deres stadion? Fordi det har jeg i hvert fald. Men har I så nogensinde tænkt over, hvor hurtigt man egentlig kan besøge alle stadioner i Premier League? Fordi det har Mads... What? Mads? Det har Matt i hvert fald undersøgt. Han har nemlig undersøgt, hvor hurtigt han kan besøge de forskellige 20 Premier League stadions. Så håber jeg, at vi får en god respons på den klub, jeg holder med. Og hvorfor fanden kan jeg ikke høre det? Nogen klar? Okay. Det kunne være, fordi jeg skulle sætte mine høretelefoner i. Alle 20 Premier League stadions. Hvor lang tid tager det, og hvor meget koster det egentlig at krydse igennem hele England for at se alle 20 Premier League stadions? Lad os finde ud af det, fordi jeg har altså taget nordpå i England, hvor vi altså starter helt oppe i toppen og bevæger os lige så langsomt ned. Og selvfølgelig så starter vi altså ved St. James Park, Newcastle Stadion. Ved hver stadion, der... Det tror jeg også er et fedt stadion, faktisk. Jeg skal altså komme med et fact omkring klubben, og så skal jeg give en high five til... Jamen, så lad os se, om vi kan gætte den fact omkring Manchester United. En eller anden statue, der står her. Og med de her facts, der håber jeg selvfølgelig, at I derude kommer til at lære nogle ting omkring de her klubber, som I måske ikke vidste. Og lad os da bare komme i gang med Newcastle, som er en kæmpe historisk klub her i England. Og faktisk, så det stadion, der er bag mig lige nu, har mere historie end selve Newcastle som klub. Fordi St. James Park eksisterede altså inden selve klubben gjorde. Det er nemlig sådan, at stadion havde sin første kamp i 1880, hvor det var Newcastle Rangers FC hjemmebane. Efter den blev det altså Newcastle West End FC hjemmebane i 6 års tid, hvor Newcastle... Men jeg ved godt, man siger, at stadionet har... Men det er jo ikke det stadion. Altså, måske det er den samme grund, men det er jo ikke det stadion. Easton tog over fra 1892, og senere samme år blev til Newcastle United. I dag der har Newcastle det 10. største stadion i England, hvor der kan være lige omkring 52.000 mennesker. Der er jo selvfølgelig en mand, jeg gerne vil have fat i forhold til at give en high five. Og det er selvfølgelig Alan Shearer, som altså stadig til den dag i dag er all-time Premier League topscorer. Giv det lige et par år endnu, så skal Haaland nok til over. Jeg vil have givet ham en high five. De har åbenbart valgt at lave ham 5 meter høj. Du får en high five på støvlen. Og med det, så skal vi altså videre til det næste stadion, som heldigvis ikke ligger så langt væk, og som har fået en formidabel start på den nye Premier League-sæson. Og vi sætter tiden i gang nu. Vi forbliver det nordlige England og bevæger os videre til den nyoprykkede klub, Sunderland. Velkommen til Stadium of Light, som selvfølgelig er den næste stadion, vi skal besøge. Altså nu har jeg jo aldrig været der, eller... Men jeg har jo set kampe derfra, og jeg tror, der er vanvittig stemning derinde. Det er altså Sunderlands stadion. Sunderland, som for første gang siden 16-17 sæsonen er at finde i Premier League igen. Og hvor er det en kæmpe fornøjelse at se, hvilken start de har fået. Selve navnet Stadium of Light stammer altså fra en hyldest til alle de lokale, der altså arbejdede i kulminerne tilbage i de gamle dage. Light i navnet henviser altså til en Davy-lampe, som folk gik rum med ned i kulminerne for at undgå gaseksplosioner. På Stadium of Light kan der... Det er seriøst fedt til noget. Når der er, altså, man kan jo bare sige Stadium of Light. Det lyder fint, men når der faktisk er betydning i det, og det er fedt sådan noget. Altså være omkring 49.000 tilskuere, hvilket betyder, at de altså rører lige under Newcastle. Prøv at tænke, der er 49.000 mennesker, der får lov til at se Granit Xhaka live. Og vi har allerede fundet en statue her, nemlig Bob, manden ham selv, skulle have været den største Sunderland manager, der nogensinde har været. Så han får altså en high five på støvlen. Vi er altså allerede 1 time og 15 minutter henne, så der er ingen tid at spille. Vi skal selvfølgelig bare videre. Nu kan vi altså bevæge os et lille stykke ned af England, hvor den næste destination altså er Leeds. Vi er selvfølgelig for helvede! Altså Leeds hjemmebane. Vi forsøger på at finde de her facts, var jeg skulle finde nogle lidt sjove nogle som nogle af jer måske ikke kendte derude. Så det er lidt mere en myte måske. Det var i hvert fald en, jeg havde svært ved at få 100% bekræftet, om det egentlig passer. Det er trods alt et stadion, der har stået siden 1897, så der er jo sket en masse. Jeg kan fortælle jer ud fra mine kilder, at... Altså, det har måske været der siden, men det så jo ikke sådan ud i 1857, eller hvad fanden han sagde. 1971, efter en række dårlige resultater, var Don Revie, ham der var Leeds manager på det tidspunkt, og også var Leeds manager i rigtig lang tid. Jeg tror faktisk, han var ham, eller han er ham, der er den længst stillede manager i Leeds. Og simpelthen overbevist om, at der var kommet en forbandelse over Ellen Road. Så han hyrede simpelthen en klaverjant ud på fodboldbanen for at ophæve forbandelsen. Der var et par dårlige resultater, og han tænkte, umuligt, det kan være min skyld. Ellers så kan jeg fortælle jer, at der kan være 37.890 tilskuere på stadion, så det er igen et lille skridt ned, ender med at ligge både under Sunderland og Newcastle på tabellen i form af tilskuere. Jeg lyver ikke, når jeg siger, at jeg har lige fortalt jer historien om Don Revie i den her historie. Og hvis jeg lige finder, det er legit ham her. Det er lidt, hvad er chancen? Så går vi lige op her, og så giver vi lige en lille high five. Ja, det er sgu meget heldigt, og ellers så har vi altså Ellen Road her, og der må jeg bare sige, et af de helt fede, klassiske stadions. Og 100% et sted, jeg gerne vil ind og se en fodboldkamp på et
tidspunkt. Vi har givet en high five til en statue. Vi har givet jer et fact. Så lad os springe videre til det næste stadion. Jeg skal værdsætte at kunne finde statuer, mens jeg kan. Den næste klub, vi skal til, er Burnley. Nu er vi altså nået til det 4. sted. Vi er nemlig taget til Turf Moor, a.k.a. Burnleys stadion. Og her må jeg bare sige, det er første gang på den her rejse, jeg bliver enormt skuffet. Først og fremmest, så synes jeg ikke rigtig, det ligner et stadion. What the fuck? Nej, det ligner bare, ja, en bygning. Så jeg prøvede at gå rundt om for netop at finde nogle statuer, jeg kunne give en high five. Dem kunne jeg ikke finde nogen af. Det er selvfølgelig også blevet lidt mørkere, så det er måske lidt svært at finde. Og jeg synes helt ærligt bare rundt om, det lignede lidt en losseplads. Det her, det er vitterligt Altså, det kunne lige så godt være Gladsaxe Stadion, det der. bedste view, jeg sådan lige kunne finde i form af, ja, Turf Moor. Så ikke fordi vi skal bruge så meget tid der. Til gengæld, der gik rundt, der fandt jeg nogle billeder af nogle gamle ikoner. Og der var der en af dem, der lige fik en high five, så det må da tælle på en eller anden måde. Lidt sjov facts omkring Burnley var altså også lidt svært at finde. Men jeg fandt alligevel en lidt sjov en, som også... Det må seriøst have været en lang tur det her, for at skulle besøge alle stadioner. Hold kæft, altså... Ikke nok med, at det har taget tid, men det må også have været hårdt bare at skulle sidde i fucking transport hele tiden. Så ret ny, fordi i preseason her i 2025, der mødte Burnley altså Lazio. Og den kamp blev altså den første kamp nogensinde i historien til at blive livestreamet via VR-headset. Jeg ved ikke, hvordan det fungerede. Jeg tror faktisk, det kunne være meget sjovt på en eller anden måde. Det har jeg ikke hørt noget om, faktisk, overhovedet. Både, jeg ved ikke, om det er, fordi man så har sat på en af tribunerne. Jeg beklager selvfølgelig, hvis der er nogle Burnley-fans, der ser med, som bliver lidt skuffet nu. I'm so sorry. Men en ting, jeg ikke kan være skuffet over, det er at have krydset den af nu. Så nu skal vi videre. Til gengæld var der andre ting, der skuffede mig. Jeg havde virkelig regnet med at nå længere i går. Jeg er lidt nervøs for at se, hvor lang tid det egentlig tager. Men nu nåede jeg jo hvad? Jamen, det var jo det, jeg lige sagde. Altså, det må have været fucking hårdt, det her. 4 stadions på dag 1. Og vi skal da gerne nå nogle flere i dag. Heldigvis så rammer vi ind i nogle byer, hvor der er 2 klubber per by, og det kommer til at hjælpe mig enormt meget. En anden ting, der kommer til at hjælpe mig enormt meget, det er, at jeg har overnattet her i Manchester. Og det betyder jo selvfølgelig kun én ting. Og det betyder selvfølgelig, at det næste stadion... Ja tak, my boys! Kom nu! Er selvfølgelig Old Trafford, Manchester United hjemmebane. Nu kommer jeg til at gøre Burnley rigtig dirty, fordi vi glemte selvfølgelig at opdatere tilskuertallet i forhold til dem. Og på Turf Moor, der kan der altså være cirka 22.000 mennesker, hvilket gør, de rød på en sidste plads, hvor... Nu glæder jeg mig fandme til at høre, hvad det fact er, om jeg kender det. Tværtimod, Old Trafford her, der kan der altså være godt og vel 74.000 mennesker. Det fandt jeg selvfølgelig nødt til at tage op i forhold til Old Trafford. Det er den her helt sindssyge rekord, de selvfølgelig har på hjemmebane, som altså har holdt i 30... Skal vi bare have fikset det stadion, så det ikke fucking regner igennem taget, altså? år og stadig holder den dag i dag. Og det er selvfølgelig, at Manchester United aldrig nogensinde har tabt en kamp, hvor de har været foran til pause i Premier League. Og især i nyere tid med det hold, de har noget puha, der synes jeg... Altså, jeg hørte slet ikke, at han skulle til at præsentere faktet, men det vidste jeg godt. Det er alligevel stadig imponerende, at den holder den dag i dag. Det er altså også et stadion, vi snart skal vinke farvel til, da Manchester United tidligere på året annonceret, at de laver et nyt stadion, hvor der altså kommer til at kunne være helt op imod 100. Ja, de har jo så lavet det om igen, så nu de her smarte... hvad fanden det nu skulle være? Træfork... altså, det skulle jo ligne sådan en træfork, fordi djævel, ikke? Men dem skal der så ikke være alligevel, så... 100.000 mennesker ind på deres stadion, og det skulle cirka være fra 2030 deromkring, at de altså rykker over på det. Jeg skal i hvert fald nå at se en kamp inde på det her historiske stadion, inden at det er fortid i klubben. Og til trods for alle de her ting, der er omkring stadion inde i, med at der er lidt hul i taget og så videre, så synes jeg faktisk generelt set rundt om stadion, at det er et noget flottere stadion i forhold til det, jeg i hvert fald så i går på Turf Moor. Gjort lidt mere ud af det rundt omkring, lidt billeder fra historien og så videre. Jeg synes faktisk generelt, det ser rigtig godt ud. Og med det sagt er vi næsten 20 timer henne, siden vi stod på St. James Park, og derfor skal vi selvfølgelig videre. Hvis du ikke regner næste klub ud, så ser du ikke nok Premier League. Manchester City kommer til en blå side af Manchester. De fleste har regnet ud med det næste stadion er selvfølgelig Etihad Stadium, a.k.a. Manchester City's hjemmebane. Manchester City's hjemmebane, hvor der altså kan være 52.000 tilskuere cirka. Effekt omkring Etihad Stadium er, at det i første gang faktisk var designet til at være et atletikstadion. Men et år efter, der valgte man altså at fjerne løbebanen for at få plads til endnu flere tilskuere, hvor det egentlig originalt kun var plads til 41.000. Hvor man fik fjernet den her løbebane rundt om, man fik altså lavet en fodboldbane, og det blev altså Manchester City's egen hjemmebane. Ellers har jeg faktisk ikke så meget andet at tilføje til stadion, andet end at jeg synes, der er en lidt fed detalje her om bag mig. Netop en masse forskellige facts omkring Manchester City's historie. Så det synes jeg er meget fede detaljer, men det kan gå forbi og så lære lidt omkring de forskellige ting. Ellers har de selvfølgelig også flexet deres triple-vindende sæson i 2023. Nu er de 2 klubber altså i Manchester overstået, og nu skal vi altså en tur videre vestpå. Der kommer man til eftertanke her på den nye dag. Jeg har glemt en meget vigtig detalje. Selvfølgelig at give en high five til en statue. Og det glemte jeg altså at gøre ved Old Trafford. Så det er
rigtig skidt. Dog vil jeg sige, ved Old Trafford, der stod de alle sammen altså langt oppe. Det var generelt svært at få fat på dem. Til gengæld, så har jeg altså Agüero her i baggrunden. Og det er jo Det ligner godt nok ikke Agüero. Hold da op. lige før, at jeg kan nå den. Jeg kan ikke nå den. Goddammit. Så han får altså lige ind på støvlen. Ved du, vi tager det højere. Vi tager det højere. Godt spark ind, bro. Godt spark ind. High five. Nu er vi altså færdige i Manchester. Vi skal altså en tur vestpå, og vi er selvfølgelig ankommet til Liverpool. Så vi tager en tur vestpå her i England, og vi er selvfølgelig taget over til Liverpool. Vi er altså ankommet til Anfield nu. Og jeg må sige, min første tanke er, nu har jeg lige været rundt om stadion. Så man kan sige meget. Jeg hader klubben, men det er sgu et ikonisk stadion, de har. Der er ikke så meget der. Min første indskydelse omkring det her sted, det er sådan en proper club. Så det skal Liverpool virkelig have. Jeg synes, der er så meget fed historie rundt omkring Anfield. Og så synes jeg også, de har fundet en fin balance med også at stadig gøre noget af det nyt, og så stadig holde den her balance mellem også at huske det historiske i det. Effekt omkring Anfield dog, og jeg ved ikke, hvor mange Liverpool-fans, der kommer til at kunne lide det her. Men det er faktisk, at det her har ikke altid været Liverpools hjemmebane. Nej, det har tværtimod været Evertons hjemmebane. Og Everton anvendte det her fra 1884 til 1892. Men at en strid omkring huslejen gjorde, at Everton valgte at forlade stedet. De har altså aldrig ejet det, men de lader sig altså ind her. Efter det, der blev Liverpool altså grundlagt til at bruge Anfield fremadrettet. Og selvfølgelig i forhold til tilskuere, så kan der altså være 61.276 mennesker inde på Anfield. Og en af de lidt mere mindeværdige ting, som jeg i hvert fald 100% kommer til at huske tilbage til for den her tur, som jeg er meget taknemmelig for, at jeg har set, jamen det er selvfølgelig Liverpools hyldest til Diego Jota herude foran Anfield. Og der må jeg igen også bare vise min respekt over for Liverpool. Jeg synes, de har håndteret det så godt i forhold til noget, man aldrig nogensinde kan forberede sig selv på. Og må de begge to selvfølgelig hvile i fred. Men jeg kan fortælle jer, at jeg har spottet en flot statue, og den er selvfølgelig lige her af Bob Paisley. Og det skulle så være Bob Paisley, der så har båret en skadet spiller fra banen. Så det er jo også en fed detalje. En anden fed detalje, det er, at den her ikke er 5 meter høj, hvilket vil sige, at Andy kan nå den. Men nu når vi alligevel er så godt i gang med støvlerne, så kan vi sikkert gøre sådan her. Vi dabber den op, vi tjekker op. Og så skal vi videre. Og nu bliver det rigtig spændende, fordi nu skal vi hen til det nyeste tilføjede stadion i Premier League. Vi skal selvfølgelig en tur til Everton. Nu er vi altså nået til en af de stadioner, jeg har glædet mig allermest til at se. Og det er selvfølgelig det er Evertons nye stadion, Hill Dickinson Stadium, som de altså har startet på at spille her i den nye sæson, hvor de har sagt farvel til Goodison Park. På deres nye stadion, der kan der altså være omkring 52.000 mennesker herinde. Normalt så forbereder jeg et sjovt, anderledes fact omkring hver stadion. Og da jeg var på vej over, der sad jeg i en Uber med en Everton-fan. Han sagde også til mig, da han samlede mig op fra Anfield, at jeg var på vej hen nu til den bedste stadion i Premier League. Så jeg kommer til at fortælle mit fact ud fra, hvad han sagde, uden at lave noget research, fordi det synes jeg også, der er lidt charme over. Men her hvor stadion altså er bygget, skulle der have været vand før, og så skulle der have været noget sand i vandet, som de har blevet ved med at trække ind for at få overfladen til at blive højere, så de altså kunne bygge stadion på det. Og det skulle være en af de bedste måder at bygge ting på, eller mest miljøvenligt. Det var i hvert fald det, han sagde i Uberen. Og ellers må jeg bare sige, at det ser sindssygt ud herude. I kan selvfølgelig få en fornemmelse her, men det ser bare nyt og lækkert ud. Og ham jeg sad i Uber med, han sagde, at det lignede et spaceship, der lige havde landet. Og det kan jeg sgu godt give ham ret i. Jeg vil så også lige sige, at ved det her stadion, der er jeg faktisk lidt i tvivl om, de overhovedet har nogle statuer, nu når det lige er blevet bygget trods alt. Og så har de altså lavet et rigtig fedt touch her, hvor man går ned af deres historie. Så vi starter altså op fra 2025, og så kører den ellers bare nedad. Så i 2025 der står der, at efter 133 år som deres hjem, forlader de Goodison Park og skifter til et nyt stadion. I 95 der vinder de deres 5. FA Cup. Selvfølgelig et af de vigtigere, som åbenbart der er en, der spiller den ud på. Men at de selvfølgelig var found members af Premier League. I 1906 vinder de deres første FA Cup nogensinde, hvor de slår Newcastle United 1-0 i finalen. Altså hvor sindssygt er det ikke lige sådan at tænke på. Det er 2 hold, der lige nu er i Premier League, som battlede om en cup, der også var der for over 100 år siden. Og selvfølgelig hernede i enden, det er i 1878, hvor hele klubben starter under et andet navn, hvor man så kan gå herover og se, at i 1879, der bliver det altså renamed til Everton Fodboldklub. Og så skal vi altså videre. Jeg håber, I kunne lide, at vi lige trækker det lidt længere ud her på Evertons nye stadion. Nu hvor jeg tænker, at det er et stadion, rigtig mange af jer ikke har fået set endnu. Men nu skal vi altså videre.